Vi er på Bøgely Landbrug. Vi har 1300 søer her og laver omkring 50.000 smågris. Vi kører multisite med et sohold her på hovedejendommen, og så har vi vores smågrislokalitet liggende 8 km nord her for Silkeborg. Vi har en besætning her, vi overtog i 23. Der var ejendommen tom, og der satte vi så en ren SPF-besætning ind og har så kørt videre ud fra det. Vi bruger PicVision her til vores registreringer, til styring af effektiviteten og erfaringer, og har det flow med deres app-løsning på telefonerne. Hovedårsagen til, at vi egentlig har valgt PicVision, det er, at de har et noget bedre udbygget økonomimodul, og jeg sådan set har værdsat meget for tilkoblet til min bedrift, hvor vi hele tiden holder omkostningerne op imod, hvad vores indtægter har været, sådan så vi har et løbende flow i, om det giver mening at investere noget mere i den her produktivitet, eller om det egentlig ikke giver et mere bidrag til os. Den information, vi nu får, den bruger vi så yderligere til os, at vores medarbejdere har det som en sport, at vi måske kan bruge x antal kroner mindre på diverse. Det kan være ved at lige få tømt spredåsen optimalt. Rasleren får ikke lige en tur ind i væggen, hvis man synes, at grisen ikke vil løbe, eller så fremdeles. Alle de her små ting får vi sat nogle kroner øre på, sådan så man har en forståelse for, jamen har jeg nu lige smidt en 10'er på gulvet, eller har jeg formået at samle en 100 kroner op. Det vi stiler efter, det er, at vi har et godt arbejdsmiljø her. Medarbejderne synes, det er sjovt at komme på arbejde. Og det lægger jeg mig meget i selen for, at vi skal have det godt, når vi er her. Der kan selvfølgelig altid være sure dage, og der er noget, der er sjovere end andet. Men grundlæggende så skal det være sjovt at komme på arbejde, og det stiler vi kraftigt efter, det skal være her.